Nu skal jeg vise jer noget, som vi alle kan være med til at lave. Pongponger, som kan bruges på rigtig mange sjove måder. Om de skal på toppen af en hue, i bunden af et sjal, hænge på en gren, eller hvor man nu ellers kan finde på at bruge pongponger. Det her sjove redskab, som ligner en kæmpe redekam, den er super smart til at lave pongponger. Især når man skal bruge sådan mere end en af samme farve for eksempel. Så redskabet skal bruges på den måde, at vi forbereder os ved at skal klippe 9 tråde af ca. 50-60 cm. Det er dem, vi skal bruge til at tøjre hver enkelt pongpong med. Og så skal vi ellers i gang med at vinde garn omkring. Det jeg har valgt her er uldgarn. Man kan bruge alt muligt garn, men uld er det, der bliver sådan mest busket og tæt i en pongpong. Og jeg starter her med lige at sætte fingeren på. Og så kører jeg ellers bare rundt. Og så skal vi bare rundt rigtig mange gange. Sådan her, og så bygger vi på det lige med at komme i gang og få styr på den. Og så fylder vi simpelthen op her. Så fik vi fyldt godt på kammen her med et ordentligt lag garn. Og den sidste ende, den stopper jeg lige ind her, så vi har styr på den. Sådan her. Og så er det så, at vi skal bruge mellemrummene til at tøjre hver enkelt pongpong. Så den strimmel, jeg startede med at klippe af, den ligger jeg lige dobbelt. Og så hernede omkring. Stopper den ind her. Og så binder jeg lige to robbensknop oven på hinanden. Og skal stramme rigtig godt til. Så garnet, det skal være presset godt sammen her. Sådan her. Og så lige en ekstra knude. Og sådan fortsætter vi hele vejen ned. Og vi fortsætter hernede af. Men det er vigtigt, det er dobbeltgarn, for har man kun et enkelt garn, så især i sådan noget uldgarn, når man skal stramme så meget til, så kan man komme til at rykke tråden over her. Og det er simpelthen bare at fortsætte hele vejen nedad. Så har vi fået tøjret alle mellemledene her med garnet, og så trækker vi forsigtigt garnet af kammen. Sådan der. Og så har vi sådan en fin rullepølse, det er det vist ikke engang. Det er måske små cocktailpølser. Og nu har vi så muligheden for at dele dem. Og der er det altså vigtigt at have en super god saks med et godt skær. Og så klipper vi simpelthen her lige i midten af bulen her. Og det skal helst være sådan et langt klip, så ikke det bliver for hakket, når man klipper. Og nu klipper jeg så her igennem den næste. Sådan. Og så har vi så denne her, der sådan ser lidt pjusket ud. Og så skal den simpelthen, ligesom når man laver boller, trilles herinde i fingrene. Og så får den den fine runde facon. Det skal nok blive kuglerunde. Sådan der. Man kan også eventuelt
især med uldgarn, dampe det. Altså tage sit strygejern, og så dampe henover, så retter ulden sig ud. Så nu fortsætter jeg simpelthen med at klippe dem her fra hinanden. Et langt, sejt klip. Og endestykkerne her, der skal vi så lige have saksen ind i buen her og klippe op. Sådan der. Og så skal vi have dem trilleret. Og så har vi altså lige pludselig 9 fine pomponer. Når de lige bliver børstet op. Så en super nem måde at få lavet flotte pomponer. Hvis ikke man skal bruge 9 af samme farve, jamen så tager man bare et spring over de antal fingre, hvad man nu har brug for. Eller hvis det for eksempel er noget tykt uldgarn, som fylder rigtig meget, jamen så kan man jo springe over flere rum og samle sammen, så man laver store pomponer. Så et sjovt og nemt redskab til at få lavet nogle flotte pomponer. Og så er det så bare at få dem sat på. For eksempel her på den lille fine hat. Eller det kan være, at jeg skal have dem her syet på her til at hænge her på enden af mit sjal. Så bare kom i gang med at lave pomponer.